Godmorgen alle sammen, og glædelig 7. december, og glædelig månedsdag. Jeg håber, du bliver glad for din gave. Det er en lille kop. Ja, og jeg får en kombigave i morgen, fordi Niklas han tog fejl af dagene. Så så må I vente og se til i morgen, hvad det er for en gave. Jeg valgte at åbne den i morgen i stedet for i dag. Så ja, det glæder jeg mig til. Men i dag, der står den egentlig bare på julehygge, og hvad er mere hygge end? Juleslik. Ja, så ja, juleslik og julegodter. Det hører simpelthen bare julen til, og det er der bare kun om julen. Så ja, så er du på vej ned til en jul. Følg med! Så er vi hernede, og som I kan se, her er alt juleslikket, og der er vist nok også noget om på den anden side. Men ja, her er i hvert fald lidt af hvert. Okay, så jeg fandt dem her, som jeg tænker, vi skal prøve. Det er sådan limited edition. Det er sådan juleskum med chokolade. Det kunne være ret sjovt at prøve. Så her er vores slik. Så nu skal vi hen i kageafdelingen og finde julesmåkager. Vi har noget her, nogle brune kager, vaniljekranse. Vi har også noget her og nogle kleiner. Hvis vi ikke skal have nogen, så skal vi have dem her. De er store og gode. Og så tænker vi at tage dem her. Jeg ved ikke, om det er sådan juleagtigt eller noget, men de er altså mega gode i hvert fald. Og som det sidste, pebernødder. Det bliver bare ikke mere julet. Så nu skal vi bare hen og betale, og så skal vi hjemad. Så let's go! Okay, så vi har en skål her, og vi har jo vores småkager og chokolade og ting her. Yep. Og I skal lige tage den der biptone. Det er lidt til smagt i komfort, den bipper lige til. Men ja, jeg tænker, at vi tager dem her og dem her sammen med dem her lidt, og så har vi en anden skål, hvor vi tager alt det her slik sammen. Ja. Så lad os lige starte med at få åbnet dem her. Hold op. Hvad er det, de store? Nu bare vi lige bare lige tager et par stykker. Sådan her. Og så tager vi lige nogle pebernødder. Skal vi lige test. Det smager nærmest hjemmelavet. Bedre end hjemmelavet. Mm. De smager også bedre end dem, der jeg købte den gang i november. Ja, og så er det orange flage. Jeg ved ikke, om man kan lægge dem sådan her. Orange er der i hvert fald lige. Skal vi lige, skal vi lige taste? Så her er vores lille småkageskål. Ja, så har vi lige fundet vores anden skål frem, som vi vil til at blande alt det her slik herover i. Yep. Så let's go. Let's go. Vi har nogle slikbolde. Så har vi vores slikskål med lidt blandet, og vores småkageskål. Så nu er der bare rigtig hygge. Ja, og nu vil vi sætte den her ind på stuebordet, så vi ser en god film, inden jeg skal afsted på arbejde. Ja,
så er skålene kommet ind, og filmen er fundet. Og det er en anden julefilm eller andet. Ja, og nu vil vi tage hygge. Ja, så det var egentlig det for den her lille video her. Vi snakkes ved, og ses i næste video. Til 8. december. Bye. Hej.